Her vil jeg så vise, hvorfor ligevægtskonstanten ingen enheder har. Først og fremmest, hvorfor er det vigtigt? Ja, hvis vi skriver ligevægtskonstanten sådan her, som vi plejer for den her reaktion, og så vil finde for eksempel en standardfri energiændring ud fra den her ligning, så plejer vi så at sætte de her enheder ind for gaskonstanten, og den her enhed ind for temperaturen, og så tager vi logaritmen af K her. Det er Kelvin her, det er ligevægtskonstanten. Og så får vi et svar for eksempel i joule per mol. Men hvis vi kigger på ligevægtskonstanten her, ikke, så har vi for eksempel koncentration her, og her, og her. Det vil sige, en enhed er molær gange molær divideret med molær. Og det vil sådan set betyde, at den fri energi burde have sådan nogle mærkelige enheder her med naturlig logaritme af molær, hvad det så end betyder. Og for mere komplicerede ligevægtskonstanter, så vil det her, den her del ændre sig, sådan man får forskellige fri energienheder for forskellige slags reaktioner. Og det giver jo ingen mening. Så det jeg så vil vise nu, det er faktisk, at K ingen enheder har, sådan at det vi gør her er fuldstændig korrekt. Så for at vise det, så vil jeg sige lidt om, hvor den ligning om ligevægtskonstanten og fri energi kommer fra. Så vi har en fri energiændring her, som I har set før. Og det her, det er så i opløsning, ideel opløsning, hvor vi også har en solveringsenergi. Og den fri energi har selvfølgelig bidrag for entalpi og entropi. Og den translationelle bidrag til den fri energiændring har en entropi, et entropibidrag, som afhænger af koncentration. Så hvis vi bruger standardkoncentration her, så får vi standard entropien. Men hvis vi vælger at bruge en anden koncentration, så får vi en mere generel ligning for det translationelle entropibidrag, som så afhænger af en generel koncentration. Det kan vi så skrive om her ved at gange med standardkoncentrationen og dividere med standardkoncentrationen. Så de her to ligninger er nøjagtigt det samme. Så får vi så den her ligning, og det er så den her ligning her. Det vil sige, den translationelle entropi er lig med den standard translationelle entropi plus en korrektion her, som så afhænger af koncentrationen, som siger hvor meget den translationelle entropi afviger fra standardentropien, når koncentrationerne ændrer sig. Så hvis entropien kan skrives sådan her, ikke, så kan den fri energi skrives sådan her. Det vil sige, både entropien og derfor den fri energi afhænger af koncentrationen og kan skrives som en standard fri energi, hvor koncentrationen er 1 molær, plus en korrektion for, hvordan den fri energi ændrer sig, når koncentrationen er noget andet end 1 molær. Okay, så generelt så kan jeg så skrive fri energi for x, reaktant eller produkt, kan jeg så skrive sådan her, hvor jeg så bruger det her mere almindelige symbol for koncentration. Og det vil så sige, en ændring i den fri energi kan skrives som en ændring i standardfri energi plus den her korrektion for koncentrationer, der er noget andet end 1 molær. Ved ligevægt, og det kommer vi til at snakke mere om senere, så er ændringen i fri energi, ikke standardfri energi, men fri energi, den er 0 ved ligevægt. Så hvis delta G er 0, så kan vi så skrive den foregående ligning op sådan her. Så nu har vi en brøk af koncentrationer, som er lige med ændringen i standard fri energi. Og det her, det er selvfølgelig ligevægtskonstanten. Og det er den ligning, vi har brugt mange gange nu. Det her, det er faktisk ligevægtskonstanten. Og den har ingen enheder, kan I se. Vi har molær enheder her, divideret med 1 molær. Så der er ingen enheder. Og det samme hernede i nævneren. Så når vi skriver det her,
en brøk af koncentrationer, så mener vi faktisk det her. Og det vil så sige, at K ingen enheder har. Det vil sige, K for den her reaktion har heller ingen enheder, fordi hver koncentration her er sådan set divideret med, er divideret med standardkoncentrationen. Okay, så K har ingen enheder, men hvis man læser i dag i mange lærebøger, men også i artikler, så ser man tit, at K er angivet for eksempel for sådan en reaktion med enheder. For eksempel, man skriver, at den er 0,001 molær, eller måske skriver man 1 millimolær. Men det har faktisk ingen enheder. Det her angiver bare, hvad standardtilstanden er, at det er 1 molær. Så der er ingen problemer med enheder, når vi omdanner ligevægtskonstanten til fri energi. Okay. Det her er så nogle følger. Der er forskellige standardtilstande for forskellige faser. Så for opløsning, det har vi allerede snakket om her, så er standard 1 molær, ideal opløsning. For gas, så ved I også, der er standard her et tryk på 1 bar. Og det gælder så nøjagtigt det samme her. Der er ingen enheder på ligevægtskonstanter, som er skrevet som partielt tryk. Vi skriver det som partielt tryk, men det er faktisk en brøk, partielt trykket divideret med standardtryk, så ingen enheder. Og for rene faststoffer og væsker, der er standardkoncentrationen. Koncentrationen er ren væske eller faststof. Så den vil være forskellig for eksempel vand og acetone, fordi koncentrationen er rent vand og rent acetone er forskelligt. Så hvis vi tager et eksempel her, den her ligevægt, hvor vand i væskeform er i ligevægt med vand i gasform, så kan vi så skrive ligevægtskonstanten sådan her. Ikke? Så vi blander det sådan set sammen. Vi har et produkt, som er en gasform, så her angives partialtryk, og så har vi reaktanten i væskeform, og den angives så som koncentration. Og i det her tilfælde, det er så koncentrationen af rent vand. Og koncentrationen af rent vand, det kan man så udregne ud fra tætheden, og det er så 55,56 molær. Men det man skal lægge mærke til, at den koncentration er uafhængig af fordampning. Så at det antal mol, man har per liter, den er jo ikke uændret ved, at noget af vandet fordamper. Så den her vil altid være 1. Det der står her i nævneren. Så ligevægtskonstanten her skrives kun som et partialtryk, divideret med standardtryk. Og det tilnærmer vi så, det skriver vi for at undgå at skrive så meget, det skriver vi så som partialtrykket af vand i gasfasen. Godt. Så har jeg så et spørgsmål til dig. Her har jeg så en reaktion, hvor jeg har et reaktant, som er opløst i vandig opløsning, så aqueous. Og produktet her er så vand, rent vand i væskeform og CO2 i gasform. Hvad er ligevægtskonstanten? Hvad er udtrykket for ligevægtskonstanten for den her reaktion? Så tryk pause, tænk over det, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Det er så C her. Og det er jo så fordi partielt trykket kan ændre sig, når det her reagerer. Hvis mere af det her reagerer, så stiger partialtrykket, og så får jeg selvfølgelig mindre koncentration af det her. Men koncentrationen af rent vand, den ændrer sig jo ikke, uanset hvilken vej den her ligevægt går. Så det her bidrag til ligevægtskonstanten er altid 1.